Aalborg Metal Festival. Tusind tak, fordi I er kommet. I har godt nok mange. Vi hedder Convent, og vi er nået til vores sidste nummer. Til de sidste nummer, der er en obligatorisk moshpit. Der er ikke noget at gøre. Det er bare i gang. Men tusind tak, fordi I kom i dag. Vores sidste nummer, det hedder Squares. Tusind tak.